Derfor bliver jeg simpelthen nødt til at sige til ministeren, at ministeren er kaldt i samråd for at svare på noget omkring Lotte. Det vil ministeren gerne, bare ikke det, hun er blevet spurgt om. Men det skal ministeren altså her i samråd. Hun er kaldt i samråd for at svare på et spørgsmål. Nemlig, er ministeren enig i, at plejehjemmet Lotte, som ministeren selv var forstander for, og så fortalt om her i dag, var betydeligt dyrere end andre plejehjem i samme kommune? Det er altså et ja-nej-spørgsmål, som ministeren selvfølgelig gerne må uddybe. Jeg mener ikke, at det i dag er min opgave som ældreminister at vurdere, om plejehjemmet Lotte i et enkelt år eller i en årrække har brugt flere eller færre penge i sammenligning med andre plejehjem. Jeg vil dermed meget gerne stå på mål for, at jeg i de år, jeg var forstander på Lotte, der brugte jeg de penge, der var til rådighed, med det klare formål at få mest muligt ud af pengene til størst mulig gavn for beboerne. Og det tror jeg faktisk, at enhver ansvarlig plejehjemsleder har fokus på.